Nu får vi lige Anne Mette med, som drikker noget vand. Og jeg må huske at like alle mine film. Det er godt, jeg har rundt nogle små. Og vi får Isabella med. Og I må like dem helt op på 7.000 like eller 8.000 like. Og jeg vil blive glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Vi lige får Anne Mette med igen. Nej. Nu render jeg Annemette derud. Hvem? På toilettet? Jamen, hun er vant til, at der står et toilet derude. Sådan der. Ej, Pia. Hun har glemt en lukk. Det var lige før Annemette kunne have stukket af. Ja? Fordi hun er så nysgerrig. Hvem? Annemette. Hun glemte en lukk.